Det er rigtigt. Er du klar? Ja. Filmer den? Ja. Gør den? Okay. Godt så. Så vi har taget her kanel her. Kan I godt se kanelen nu? Kan I godt se kanelen? Godt. Jeg er klar. Okay, er I klar? Er I klar? Okay. 3, 2, 1 nu. Klart. Godt nok lidt. Skræj med det og så være. Hvad det? Skal en omgang til? Vi tager sgu en omgang mere. Jeg ser ikke mere. Du ikke dør af det her kanin her. Som duel. Kan man godt dø af det? Tager sgu en omgang mere. Vi er hardcore. Ja. Done. Det er klaret 2 gange. Hvor det ligger. Så her. Så her. Nej. Okay, bare stop. Er du klar, Loft? Jamen, vi har resten af kaninen, og vi ved ikke lige, hvad vi skal bruge den på, så vi prøver lige noget andet her. Også på den. Kanel på sneglen. Vi så lige noget græs her. Det er sgu en helt normal dag udenfor. I seek you.